Atsaya Tommy. Og Kæm er der også. Stille og roligt. Vi vil ikke tage klokken frem, Kæm. Og Harder er der også. Harder. Ja, bare spørg ud. Det er rigtig kode. Rigtigt. Godt lavet, Frank. Sådan! Godt spillet! Godt spillet derude! Og spændet det der. Og gå med i løb. Ja, det er farner med. Så hurtigt. Tag tempo. Nej! Super spændet, Frank. Sådan, Tommy. Ja, men desværre ikke i zoomet ind version. Den der. Øy! Uselvisk. Sådan. Åh, det var så meget.
godt der. Ja, det var fint. Ja, det er godt spillet, Rasmus. Ja! Sådan der! Sådan! Fandme godt lavet, Rasmus. Og jeg har rigtig højt godt løbet. God retning ellers. Ja. Hvorfor skal den op i luften? Oj.